Hej, og velkommen til dette forsøg her med jern, sulfat, vand. Og jeg vil lige gerne forklare, hvordan jeg har gjort det, og materialer, og så hvad der er kommet ud af det. Ja, formålet med dette forsøg, det er at ud fra ståluld og svovlsyre, skal jeg kunne danne jern, sulfat, vand. Og ja, og så jern det reagerer med svovlsyreopløsning, som så danner dihydrogen. Her har jeg lige lavet en lille tabel, som vi lige kan se. Vores masse af vores ståluld, vi har brugt ståluld i stedet for jern, og det var 2,4 gram. Og vi har vores masse af vores kolbe, som var 22,25 gram. Og så her har vi så masse af kolben plus jern 2-sulfatvand, som så var 25,66. Og så har vi også masse af bare jernsulfatvand, som var 3,41 gram. Her kan vi se vores opløsning. Jeg vil lige starte med at sige, hvordan vi gjorde det. Vi startede først med at afveje de her cirka 2 gram ståluld. Vi puttede ned i en kolbe, og så skulle vi putte 50 ml svovlsyre ned til den, og den skulle så stå og vente i et par dage til næste kemitime. Så da vi så kom tilbage, så var det meste af stålulden opløst i den her svovlsyre, men det var ikke lige det hele, der var opløst. Der var stadig noget rundt om kanterne og sådan noget. Så lige for at hjælpe den i gang, eller afslutte det, så opvarmede vi opløsningen. Det tog ret lang tid. Vi skulle passe på, at vi ikke kom til at koge den. Og ja, som I kan se her, så har vi jern, svovlsyre, og jern det er så fastform, og svovlsyre er på akkurat. Og ja, der bliver jo dannet dihydrogen, og jern det reagerer med svovlsyre, og så får vi det her reaktionsskema. Her så kan vi se, at vi hælder vores opløsning, vores svovlsyreopløsning med ståluld, den hælder vi ned i en trakt, hvor ligger filterpapir. Og det gør vi simpelthen fordi, at vi vil gerne fjerne alle de urenheder, der er. Og det gør vi så med en 250 ml glas. Ja, og vi har den her plastikhandsk på, fordi det var virkelig varmt. Og så derefter, så tilsatte vi 50 ml etanol til vores opløsning, efter vi havde kørt den igennem trakten, hældt den igennem trakten. Og så skulle vi lade det stå og køle, for det var virkelig varmt. Så skulle vi lige lade det stå og køle i 3-4 minutter. Og vi skulle bruge en spartel til at røre rundt med. Og det skulle også bare tage 1 minut. Ikke så lang tid. Her kan vi så se, at vi har rørt nok rundt og sådan noget. Så nu så har vi så sætter vi lige under tryk. Så vi sætter et filterpapir på den her hvide. Jeg ved ikke lige helt, jeg kan ikke lige huske hvad den hedder, men den er sat på en kolbe. Jeg tror det er en trakt. Og så er der små huller her, lige under det her filterpapir, under den her opløsning her. Og så da vi har sat filterpapir på, så hælder vi bare opløsningen stille og roligt på, og så vender den ned. Og så har vi åbnet for vand her, så der sker et tryk, som så vil suge vandet ned af. Ja, og så har vi også lige beregnet stofmængden her af vores jern, som så er 2,4 gram, og det dividerer vi med 55,84. Det gør vi så ved hjælp af det periodiske system, som vi har kigget på, og det bliver så til 0,04298 mol. Og så det praktiske og teoretiske udbytte. Ja, det praktiske udbytte, det blev 3,41, og det teoretiske vi regnede med, det var 9,954, så vi kan se, at det ligger lidt ret langt væk. Og så skulle vi lige gange det med 100 for at få det ud i procent, så vi kan se, for at få det procent. Det ligger så ret lavt, det er fordi, at vi skifter vores apparatur, så kan der være sket noget tab, ellers havde vi nok ikke bare godt nok rundt i vores opløsning. Men ja, det er ret lavt. Og så kan vi også lige se på nogle fejlkilder. Som jeg sagde tidligere, så kan det måske være fordi,
at vores opløsning kommer til at koge, som den ikke må. Og man kan komme til at skylle krystallerne med vand, som der var en af de andre, der gjorde. Så så får man sgu ikke så meget krystal ud af det. Men hvis man vil gøre det, så skal man gøre det med etanol. Så det er det. Og man kan også komme til at, da man filtrerer i den der lille træk der, så kan man komme til at filtrere andre ting end kun krystallerne ned. Så det er også en stor fejlkilde. Men det var så lige alt for det. Og tak.